Hvor kan han være? Han kommer for sent hjem fra skole. Det kan han ikke være bekendt. Hej, far. Hvorfor kommer du først nu, Dan? Du skulle være her for lang tid siden. Det er som, du kommer meget for sent hjem. Vi skal snart have aftensmad nu. Det burde vi jo ikke allerede sgu snart. Undskyld, far. Det er bare fordi hvad har du gjort? Hvad? Jeg er... Undskyld, far. Jeg har bare været ude med mine venner i byen. Og jeg kom til at bruge mine penge. Må du virkelig ondt. Op i seng med jer, Dan. Nu går du op i seng. Oh my god, hvorfor? Okay, fint.